Han kan ikke høre mig. Rød er for far, og rød er hvad jeg siger. Åh, der er Bronwyn. Åh, han tror vist bare, jeg hilser. Jeg må prøve at forklare ham, at vi har brug for hjælp. Tænk, at jeg glemte min telefon. Rød betyder far. Rød betyder... Genialt! Hjælp! Hjælp! Rød betyder far og rød. Rød betyder far. Der er noget galt her. Åh, jeg håber, han forstod mig. Ingen svar. Jeg må hellere ringe til alarmcentralen. Åh, nej! Bronwyn er i nød! Jeg ringer til bjergredderne. Ingen problemer, Marker. Jeg mener her. Jeg finder dem. Nipper? Hvad laver du herude? Nipper! Nipper! Kom her! Jeg kan desværre ikke lande her. Desværre, venner. Sam! Jeg havde nok for fornemmelsen, at jeg kunne hjælpe. Hvad er problemet? Mit ben! Jeg ringer til Helen Flot. Men hvorfor tager folk ikke deres telefon i dag? Hallo? Nipper hentede mig. Nipper! Sikke en dygtig dreng. Det skal nok gå, Sarah. Vi skal have dig på hospitalet og taget et røntgenbillede. Tom, vi får brug for en borger hernede. Det klarer jeg, Tom. Sam vil være hos dig, skat. Vi ses på hospitalet. Jeg forstår, hvad du mener. Norman, kom her ind og hjælp mig med mine kufferter. Hvorfor skal hunden nu også med? God tur, alle sammen. Måske skulle jeg ringe og advare redningsmandskabet. Bare for at være på den sikre side. Camping kan være meget farligt, mor. For det første skal man være på vagt over for vilde katte. Vilde katte? Ja, du behøver naturligvis ikke blive, hvis du ikke har lyst, mor. Du skal ikke høre på Norman. Der er ingen vilde katte på Pontypantybjerget. Hvorfor ikke? Hvad med dyr, der er flygtet fra zoologisk have og fundet tilbage til naturen? Vær nu ikke fjollet. Jeg så et program på tv om en blodtørstig løve, der huserede i omegnen i årevis. Om natten kunne man høre den brøle. Måske skulle vi lægge os tæt på bussen. Okay, gør du bare det, hvis du vil. Ellers kan du jo spørge Trevor, om han vil køre dig hjem igen. I mellemtiden vil jeg finde et godt sted at slå lejr. Tænk ikke på mig. Jeg kan sagtens klare mig mod en vild løve. Nå, mand! Vent! En løve! Det er jo bare Norman! Tusind tak, Trevor. Kom nu, mor. Vi skal have samlet brænden til bålet. Helt ærligt, Dillis. Der er virkelig ikke noget at være bange for. Den største fare i naturen er mennesker. Den hyppigste årsag til skovbrænde. Skovbrænde? Ja, derfor er jeg meget omhyggelig med at lave lejrbålet. Åh,
Der var engang nogle kampister, der ikke opdagede branden, før flammerne nåede deres telte. Nej, Sam. Ingen problemer for øjeblikket. Nå, men jeg vil bare fortælle dig, at Trevor camperer deroppe i nat med Norman Price. Okay, Sam. Tak for tippet. Jeg skal være på vagt. Ah, sådan der. Nu skulle det være varmt nok til at lave mad på. Nu skal vi bare have en gryde og noget til at putte i. Åh, brand! En skovbrand! Der er ild i træerne! Kom så! Alle mand tilbage til bussen! Nej, Dinis, denne vej! Hjælp! Ring til brandmand Sam! Lion? Jeg tror ikke, han er kommet tilbage siden i morges. Han er ikke ovenpå! Og han er altså heller ikke i kælderen. Åh, han er nok bare ude og vandre omkring. I kender Lion. Men måske skulle vi ringe til brandmand Sam. Bare for at være på den sikre side. Lion? Lion? Miau! Miau! Jeg beklager, Bromwyn, men vi har ingen blinde passagerer i brandbilen. Jeg tror ikke, vi fik Lion med tilbage. Selvfølgelig, Bromwyn. Vi skal nok holde udkig efter ham. Han dukker nok op. Hvad med at sætte noget mad ud til ham? Lion? Lion? Her, Missa. Missa, løvernes konge. Opgive håbet. Lion har været væk før, men han er altid kommet tilbage. Kom nu, lad os gå hjem. Det kan være, at Lion allerede er kommet tilbage og venter på os lige nu. Der er en mønt! Jeg ønsker, at Lion kommer tilbage. Det er Bronwyns kat, Lion. Den er faldet i brønden. Du må hellere ringe til bjergredderne. Be Tom om at komme i firehjulstrækkeren. Ring efter fisker, Charlie. Bare rolig. Jeg kommer. Alt er under kontrol. Yep. Hvorfor må jeg ikke være helten? Fordi jeg har hovedrollen i den her film. Det var min idé. Charlie, er du okay? Hvad? Nej, jeg mener, ja. Jeg skal afsted nu. Hej, Bronwyn. Jeg har en super idé til mit kostyme. Vent hernede. Jeg er straks tilbage. Er det dig, Norman? Jeg er i bad. Undskyld, mor. Tada! Hvad skal det der forestille? Det er mit kostyme. Jeg er en superhelt.
badeforhænget nu af. Norman! Ja, det her er bare perfekt. Sarah kan være i nød, og så kommer jeg og redder hende. Parat og værsgo. Norman, det er mig, der skal sige det der. Det er trods alt mit kamera. Skal det virkelig være dig, der skal gøre alting, Mandy? Okay. Action! Aha! Jeg efterlader dig her, så måderne kan gøre det af med dig. Muhaha! Muhaha! James! Hjælp! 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 Er der ikke nogen, der vil hjælpe? Ha! Frygt ikke, når man mand er her. Til undsætning! Hold ud! Norman, mand! Hjælp! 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 Kom og frels mig! Kom nu, Norman, mand! Vi venter spændt! Hjælp! Kom og hjælp mig! Hjælp! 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 Hjælp mig! Hjælp mig! Bliv hvor du er, Sarah! Fisker Charlie er på vej! Hjælp! Er der ikke nogen, der kan hjælpe mig? Okay, så er jeg klar. Nå, brandmere og Stile er overhovedet ikke spor sjov. Der må der være nogen her, der sætter pris på et godt flyveshow. Nå, men alting lader sig at være i orden, Dillis. Men du må ikke opbevare tomme kasser og papiraffald på den måde. Papir og pap kan udgøre en stor brandrisiko. Tak, jeg må sige, at jeg har været en stor hjælp. Det mindste, jeg kan gøre, er at byde på en kop te. Nej, tak, Mrs. Price. Jeg tror, Sam og jeg må se at komme videre. Vi mangler stadigvæk en hel masse besøg. Kom så, Sam. Au! Hvor i alverden kom den fra? Norman Price! Nej! Ikke ham igen! Kom her! Hey, jeg troede, det var oplysningsdag om brandsikring. Ikke følg efter Norman Price-dag. Men i det mindste kender jeg et sted, hvor jeg ikke stod ind i brandmajors stil. Der er nemlig ingen, der brandsikrer en brandstation. Det her bliver min hidtil bedste flyver. Mesterpiloten Norman Price er vendt tilbage. Nu skal jeg bare finde nogen, der sætter pris på flyverne. Hak, skær, huk, stik, jeg elsker mad. Hak, skær, huk, stik, det gør mig glad. Hak, skær, huk, stik og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Og tusind tak for det. Hvad bringer dig hit i dag, lille Norman Price? Ikke noget. Jeg mener, jeg vil bare vise dig noget. Noget rigtig sejt. Du kan ikke løbe om hjørner med mig, Norman Price. Jeg ved præcis, hvad du er ude på. Gør du? Ja, jeg ved jo, hvor meget du elsker gulerødder. Hvad? Hold dig væk fra det komfur. Ud af mit køn. Ud med dig. Ud. Jamen, det var overhovedet nej, jeg kan ikke lide. Nej. Hak, skær, huk, stik, jeg elsker mad. Hak, skær, huk, stik, det gør mig glad. Hak, skær, huk, stik og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Hele formålet med udstyrstjek er at undersøge alt udstyret meget grundigt og se, om det er blevet slidt. Ja, jeg skal nok undersøge trappestolen. Giv mig et skub, Penny. Ja, okay.
Tag i det mindste og test den på nogle trapper, Crittenton. Hey! Det må være Mike, der er kommet for at fikse det tilstoppede afløb i køkkenet. Og det er derfor, patienten altid skal være tilbørligt spændt fast. Giv mig lige en hånd, Penny. Hjælp! Hjælp! Mandy, hvad er der? Hvad er der galt? Hej, Sarada. Det er dejligt at se dig. Se selv, far. Han er en redningshund. Han reagerede på mit nødråb. Helt ærligt, Mandy. Det var ikke sjovt. Og desuden beviser det ikke en pind. Kom så, Elvis. Sam, er det ikke også rigtigt, at Radar er en redningshund? Selvfølgelig er han det, Mandy. Men hvad kan en hund gøre for at hjælpe en? Radar har en fremragende lugtesans, Mandy. Han er en meget dygtig sporhund. Er det rigtigt? Tak, Sam. Hvad er der med hende? Men hvad er Chop Suey, Bronwyn? Ikke Chop Suey, Dillis. Feng Shui. Det er den ældgamle kinesiske kunst, der rykker rundt på møblerne for at skabe en strøm af god energi i værelset. Kan jeg vide, om supermarkedet har brug for lidt god energi? Du har ret, Dillis. Jeg kommer hen og ser på det for dig, men vi er nødt til at vente til mig kommer for at ordne trappen. Du store. Jeg må også have ham til at flytte fryseren for mig. Den giver garanteret en masse dårlig energi herinde. Nej. Er det sandt? Jeg har en vask, der er stoppet til. Tjubidu, og ja, der er noget, som sidder fast. Jeg har en vask, der er stoppet til. Mamma, og den vil ikke, som jeg vil. Hør efter! Hvad er det lige, I to laver herinde? Mike Flot, blingslær, brænd med jordstil, så! Jeg ordnede det stoppede afløb, så! Jeg hjælper ham med at ordne afløbet. Så vil jeg foreslå, at I holder op med at synge og danse rundt og kommer i gang med arbejdet. Jamen! Hej, Mandy. Leder du efter din far? Nej, ikke nu. Vi skal først lige have fundet Radar. Der var han. Hej, Radar. Vi har vist fået besøg af Kong Vinter i dag. Hvad Sam? Hvorfor gør du ikke bare som mig? Du får hurtigt varme, hvis du holder dig i bevægelse. Nu er det jo ikke alle, der har så meget energi at brænde af som dig, Penny. Sluder sammen. Selvom jeg er et par år ældre end jer to, har jeg stadig masser af sprald i mig. Men jeg mente ikke personligt på den måde. Lige meget med det. Jeg siger da, jeg er frisk som en havørn. Hallo! Det ser ud som om, at det bare er dig og mig, Lampimus. Men det gør jo bare overraskelsen endnu bedre. Jeg ved godt, det er gammelt, men vi har aldrig haft problemer med det før. Bare rolig, Bronwyn. Jeg skal nok få en op at køre igen. Så sandt mit navn er Mike Trommestik Flot. Der. Hej med dig, Sarah. Hvad står du og laver? Det er længe siden, jeg har set dig lege med dine dukker. Jeg leger ikke med dukker. Jeg er barnepige. Sarah? Hvor har du fundet den baby? Er du ikke lidt for ung til at passe på hende? Den baby ser da sjov ud. Ja, ikke? Han hedder Lampimus. Sarah, du er sjov. Kom ind. Her brænd med jord stil. Har du motioneret hele morgenen? Lige netop, Penny. Selvom du ikke tror det, så er jeg lige så rask og rørig som en 20-årig. Det er jeg overbevist om, her. Jeg skal bare lige bruge en hændelsesrapportblanket. Ja, selvfølgelig da, Penny. Mange tak. Ved dog.
Kom endelig snart igen, Trevor. Det skal jeg nok, Dennis. Jeg kommer tilbage, når jeg skal købe ind igen. Åh, en baby. Jeg elsker små babyer. De er så søde, når de er små. men dog. Når man... Dag, Tom. Det ligner jo et helt lille dyrehospital heroppe. Bjergredderne er faktisk ikke kun til for mennesker. Åh, den her lille patient er dog bedre, ikke? Det er vist på tide, at du kommer på vingerne igen, hva'? Jeg mødte lige Mandy og Norman. De er på jagt efter en kongeørn. Det bliver ikke nemt at finde sådan en her i området. Præcis. Men prøv at forklare Norman Price det. Han tror altid, han ved bedst. Derover. Det var ikke kongeørne. Du har sikkert skræmt dem alle sammen væk, har du? Vel har jeg ej. Jeg ved, hvad jeg laver. Denne her sti ser lukket ud. Vi må vende om igen. Sludder, Mandy. Prøv at se stien. Den ser da helt fin ud. Prøv at høre Radar. Måske fornemmer han fare. Hold nu op med det der. Det er en hund. En redderhund. Her, Radar. Apport. Se, Radar synes ikke, vi skal gå videre fra skiltet. Hunde kan jo ikke læse, Mandy. Jeg ved, hvad jeg laver. Vi vil kunne se, om stien er usikker. Kom nu, Mandy. Det her er det bedste sted at finde ørne. De kan godt lide at bygge redder på afsides steder. Se! Ja, kom så, min ven. Lille ven. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers. Nu igen. Den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredder er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? I år skal supermarkedet have den flotteste juleudsmykning i hele Pontypandy. Jeg synes, vi har julepynt nok nu, Norman. Kom nu, mor. Vi skal også have nogle af dem her. Nogle af dem her. De kan også blinke. Jeg har ikke fået viklet den gamle kæde ud endnu, Norman. Og vi har altså heller ikke stikkontakter nok. Kom nu, mor. Der kommer til at se fantastisk ud, når vi har fået lys i dem alle sammen. Ta-da! Nå, Sam. Hvad siger du så? Ja, jeg tror ikke, det er særlig smart at have alle stikkene i den samme stikkontakt. Men sammen, der skal der også hænges julepynt op herude i køkkenet. Ja, det er jo udmærket. Men hvor har du den her fra? Sådan en stikdåse kan blive overophedet, især hvis man sætter så mange stik i den. Nå, jeg prøvede jo bare at pifte stedet lidt op. Gør du bare det, men tag og brug en forlængerledning og sæt lysene til derover. Wow! Jeg har aldrig set noget så fint. Jeg håber, du er glad nu, Norman Price. Kom nu, mor. Det var jo bare lysende. Vi skal også have alt muligt andet pynt op. Vi skal i hvert fald have sådan en her. En kæmpe julemand. Norman Price. Nu er du vist lidt for ivrig.
Vi har ikke engang en have, hvor du kan stille den julemand. Vi har ikke brug for nogen have. Den kan stå på taget, som om han skal lige til at kravle ned i skorstenen. Nej, Norman, nej. Og jeg mener det den her gang. Oh, okay, mor. Hvis du ikke vil have, at jeg skal få en dejlig jul, så... Her kommer vejrudsigten fra Ponti Pandi Radio. Stærk kuling med vindstød af stormstyrke. Nemlig, mor. Sæt ham lige ved siden af skorstenen. Norman, jeg kan ikke. Det blæser alt for meget, og stien er usikker. Jeg skal nok holde stien, mor. Kom nu. Hey, kom tilbage, julemand. Norman, hvad med stien? Norman, du må ikke give slip. Du kan vente i bilen, Mandy, hvis du vil. Jeg er snart tilbage. Norman? Norman? Norman Price, jeg har en opgave til dig. Goddag, Norman. Hvor skal du hen i den fart her til morgen? Aha, der er du. Mange tak, Bronwyn. Han slap næsten væk. Okay, Mike. Her er en liste med ting, du skal huske at gøre. Er du sikker på, at du kan klare det? Bare rolig, mor. Jeg holder øje med far. Ha, ha, meget morsomt. Hvad? Helen, det her kan ikke passe. Hej, mor. Ha' det sjovt på dit kursus. Der er mange opgaver her i huset, Norman Price. Og du kan ikke forvente, at jeg laver det hele. Du kan starte med at tage dit snavsetøj og smide det hen i vasketøjskurven. Men... jeg ved ikke engang, hvordan vasketøjskurven ser ud. Den er på badeværelset under vasken. Det har jeg aldrig bemærket. Det her, Norman Price, er vasketøjskurven. Men hvordan åbner man den? Sådan her. Hvordan kommer man så tøjet ned i den? Det kan du nok selv regne ud. Og jeg forventer, at du tager kurven med ned i kælderen og sætter en vask over i dag. Men, mor... Jeg har ryddet op, redt min seng og taget opvasken, hvilket betyder, at jeg er færdig. Har du måske lyst til at stryge lidt tøj, min skat? Nej, tak. Jeg skal ud med Norman og stå på skateboard. Det er en time musik til opvasken. Hvordan går det dernede, Norman? Der er meget beskidt tøj. Du skal nok sætte to vaske over. Ellers tak. Sådan der. Hej så længe, mor. Jeg skal mødes med Mandy. Men du skal huske at komme tilbage og sætte næste vask over. Nå, mand. Godmorgen, Elvis. Dejlig dag. Godmorgen, Dillis. Jeg skal bruge en moppe. Shh. Hør, Elvis. Kan du høre noget? Den her redningssaks er smart, så. Jeg håber, jeg får brug for den i en rigtig nødsituation en eller anden dag. Tja, jeg lover at lade dig prøve den næste gang, vi får brug for det, Elvis. Du kan måske få brug for den næste gang, du brænder vores søndagssteg på, hva? Hoi.
slukket for lyset. Jeg er fanget. Jeg må have hjælp. Alarmen kom. Hvad kan jeg hjælpe med? Mig flot er fanget i sin bil. Familien Flots hus sammen. Hurtigst muligt. Person fanget i bil. Bare rolig, Mike. Hjælpen er på vej. Du ud om et øjeblik. Elvis, vent. Hvad laver du? Du lovede, jeg måtte prøve redningssaksen, når vi fik brug for den igen. Men det har vi ikke. Vi skal bare fjerne brædderne her for at åbne døren. Tak, Sam. Jeg troede aldrig, jeg skulle komme ud igen. Til at have lykke smadret. Nej, jeg havde den altså først. Du havde den sidste gang. Det er altså snyd. Ej, hold nu op, I to. Alle spande er da fuldstændig ens, ikke? Bare nej. Den, der har lykke spanden, finger altid flest muslinger. Hvordan kan en plastikspand bringe held? Det er der masser af ting, der kan, Charlie. For eksempel denne lykkesten. Måske skulle jeg bare tage lykkespanden, for så er der jo ikke noget at skændes om, vel? Okay, Norman. Det er en rigtig god idé. Far! Jamen, Norman har jo aldrig prøvet at have lykkespanden før.